Isterning 12. Nej, ikke Isterning 12, Nej. en video bare. Ja, og jeg er ny på, og jeg har fået lov til at være med på hans kanal i dag. Og det er første gang, jeg er med i en YouTube-film, så jeg er meget spændt på, hvordan det er. Ja, og nu skal vi har bestemt, hvad vi skal, og du er ikke for så langt så. Og jeg kan lige finde et bevis på, at vi skal. Kan I bare se den her? Ja. Jeg kan lige op og kigge. Det her. Vi skal... Jo, den kan godt se os. Okay. Okay. Jeg Det tager her. den her. Okay. Vi skal have det her. Det her. Okay, jeg er dårlig med det. Og det her. Det. Ja, så noget skal vi lave. Ja. Vi kan se, hvilken en af dem, der kan snurre i Det her. det. Det her, det var den første, jeg lavede. Den her. Det var den allerførste. Hvilken en var den anden, du lavede i dag? Det var min lille søster Sara. Hun lavede de her to som sine. Okay. Hun fik lavet to. Og det her, det var hans lille søsters anden. Ja, og så min lille søsters. Alle min lille søster har lavet 4, jeg har lavet 6. Eller Og Sara. lad mig gætte på, at Sara har lavet den her med hjerte. Den der, det er ikke det. Det skulle forestille en sky, den har jeg lavet. Nå, Det her, det er den og Sara. den har Daniel lavet. Se lige den her. Ja, den duer ikke. Jeg har bare lavet den for sjov. Den ligner lidt. Ja, den duer ikke. Den skulle forestille en bil. Og jeg hoster lidt meget. Den jeg synes der er bedste, den har jeg lavet. Den Sara synes der er bedste, den her, den har hun lavet. Og nu vil vi gerne lave en lille konkurrence og tælle, hvad for en, der kan gøre det i længst tid. Og vi Ja. starter med den her. Måske skulle vi lige rykke lidt tættere på. Vi starter med den her, Daniel herovre. Okay. Derovre. Den her, den kan køre derovre. Ja, den kører herovre. Og nu er det den her. Men den skal lige snurre godt nok. Hvordan kan videoen allerede være 2 minutter? Aner det. Men Daniel, vi skal lige tælle den her. Det her. Ja. Du var i 1. Okay, skal jeg prøve? Ja, nu prøver han det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 sekunder. Og nu er det den her. Ja. 14. 1, 2. Vent, vi tæller lige igen. 1, 2, 3, 4. 4 sekunder. Den der har 10 mere end den anden. Nu er det den her, som ser ret flot ud. Ja, den er Hvem har egentlig lavet? Okay, den her. Den er jeg rigtig Daniel, god med. vis dig lige. Det har han lavet. Han er god. Okay, nu skal jeg gøre den her. 1, 2, Jeg kan også 3, prøve, jeg er rigtig god med 4, den. 5. Skal jeg prøve? Okay, han prøver lige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, så kommer den lige ind her. Den her, den gør det meget flottere end den der. Og nu er det den her. Jeg ser lige. Alle sammen. Men jeg vil lige sige, hvad vi gør til sidst. Til sidst der viser vi den, der er bedst til at snurre. Og nu skal vi snurre den her, og den får han også lov til. Indtil nu så er det den her, der snurrer. Ja, men den der, den snurrer i længst tid. Ja. Men den her, den snurrer mest flot. Den her, det er nummer 3. Okay, fik den 3, så skal den derop. Ja. Og den her, den skal lige derop. Forrest. Nogle gange så kan det også lige være, at I ikke kan se mig, fordi jeg lige går op og kigger på kameraet og ser. Ja, og nu skal vi se denne her snurre. Ja, den er rigtig dårlig. Hvordan kan du være så god med den? Okay, han snurrer. På net. Og Okay, her er kun 1, 2, 3, 4, prøv lige at se, hvordan den altid bevæger sig sådan her. Den bevæger sig altid sådan her. Okay. Så vi tæller ikke. Ja. Vi tæller lige. 2, 3, 4. 4. Den er på samme plads som den der. Så den skal være der. Ja. Okay, nu skal vi have denne her. Den ser faktisk rigtig flot ud. Den er bare lidt. Men den skal jo lige sådan 1, 2, 3, 3 sekunder. Så den der sammen. Okay, skal jeg komme med den? Nej, ja. Nu er det hans tur til at snurre.
sekunder. Det er mindste 2. Den kan ellers være over 14 sekunder. Okay, nu er det den her. Den er Ja, den duer. 0 sekunder. Den duer altså. Okay, så bliver det, så ruller den her over. Ja, den duer ikke. Så er det kun den der så tilbage. Ja, nu er det den. Jeg lavede den der, for at den skulle være god i kamp. Okay, skal vi prøve? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Så skal den ind. Okay, nu er det den sidste. Den snor han. Ja, den har jeg også lavet. Den er god til angreb, åbenbart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Den er den samme som den der. Ja. Og nu skal vi vise vinderen. Det blev vinderen! Og den her bil, den lavede vi bare for sjov. Den kan ikke rigtig gøre noget. Prøv lige. Ja, og den får lige den her medalje. Er den ikke bare god? Ja. Så lige video. Okay, nu Ja. er den her video